Sådan, og velkommen til den her video. I dag der spiller jeg med en af mine venner, Oliver. Og ja, bare nyd videoen. Oliver? Det er klart nu. Det er klart nu. Hej, husk at like og subscribe, og ja. Men Oliver, de kan altså ikke høre dig. De kan ikke høre dig. Men ja. Nå. Oliver, er det ikke rigtigt? Vi håber, vi får et win i går. Ja. Oliver, så er du ready? Trykker du ready? Olle. Olle. Så tryk dog ready. Tryk ready. Tak. Men Olle, vi håber, vi får et win i går. Han sagde ja, bare lige. Okay, er der så 0 på vej ind? Ja, der er kommet et nyt Star Wars event, som vi skal prøve at spille nu. Nå. Ja, husk at subscribe, hvis I ikke har gjort det endnu. Det vil jeg sætte kæmpe stor pris på. Ja. Og jeg lægger også lige en lille shout-out til Oliver. Han har også en YouTube-kanal. Den hedder bare Oliver Sejer. Så. Ja. Yeah. Og så lander vi andet ligger. Skal vi? Men det kan altså godt være, at vi taber. På grund af. Det kan godt være, at vi taber, vi går jo. Nej, Olle. Olle. Olle, jeg mente ikke Joe, jeg mente Olle. Please see before it win.
også sådan, det kan godt være, at I ikke gider at se mine YouTube-videoer. Jeg kan være ligeglad. I det mindste har jeg det. Hvis I ikke har noget godt at sige, så bare lad være med at skrive det til mig. Bare hold det for jer selv. Det vil være bedst. Hvad var det? Hvad sagde du? Men please bare giv den et mere abonnent, på grund så får jeg 30 abonnenter. Og det vil jeg bare gerne virkelig gerne have. Grund af... Ja. Jeg vil bare gerne... Nå. Men skriv noget i kommentarfeltet, hvis I har set Olivers YouTube-kanal. Det kunne egentlig være ret fedt, hvis I har det. Nice. Tak. Ja, det er for det første lysvær. Ja, lige ved Bounty nærmest. Nå, jeg tænker, jeg smutter derhen. Jeg kan høre nogen. Nu skal vi hen og få det lysvær. Og snart der får jeg premium, så jeg også kan få Darth Maul. Okay, hvad skete der lige der? Undskyld alle sammen. Jeg må virkelig undskylde. Der skete det her lige et eller andet. Jeg prøver lige, når det er Sådan der. Hvorfor vibrerer min controller? Undskyld, hvis I der kan høre noget, der vibrerer sådan lidt. Og undskyld det der, som der lige skete. Det må I virkelig undskylde. Men I skal ikke tage noget, der vibrerer. Det var lige min controller. Sådan der. Nu er det bare den her. Nå, men alt som jeg får lyser. Nu vibrerer den igen. Ja, det er ikke godt. Så længe jeg bare kan spille. Og hvis jeg lige gik lidt i vejen, så... Han er en kammerflod. Oliver. På alle mine YouTube-videoer, ikke? Der har jeg fået et win. Næsten. Og det skal jeg også lige have det sige til jer, siger jeg. Det har jeg næsten fået. Og Oliver, han har fået 11 abonnenter. Husk også at subscribe til ham. Ej, han skal nå at få 20. Synes du ikke, det er Olle? Ja, 20 subscribers inden den her uge til Olle. Så vil jeg skrive en rigtig god kommentar til jer, hvis I gør det. Så ja, og når jeg får 30 abonnenter, så husk at lave en video, så skriv det nede i kommentarfeltet på den video, hvor jeg siger det. Så husk at skrive nede i kommentarfeltet, hvad jeg så skal lave. Det er så godt.
Men prøv at se, hvad det her lysfør, det kan. Det kan sådan, jeg kunne ikke, det har det vist der. Alle sammen, prøv lige at vente 2 sekunder. Jeg skal lære lige op og se noget på screenen. 2 sekunder. Does it surprise me? Do you really think? You really don't. Okay. Nu har jeg set det. So, everyone outside there. Men nu kan jeg se, hvad det her lysvær kan, hvis I ikke ved det i forvejen. Hov, ikke endnu. Supreme. Jeg er ikke så god som her. Jeg er ikke god i dag. Men det håber jeg er lige nu. Ja, det var jeg i hvert fald der. Så skal jeg også bare lige få ham her. Sådan der. Nå, hvad var det, der lå her? Nå, nu kan jeg se, hvordan det er svært igen. Her. Det var det. Nu kan vi lave det her til oldebrorne, når han lover, han gerne vil vise os. Åbenbart. Okay, hvad er det? Ja, han er der simpelthen der for mig. Ja, alle dem, der kender den dans, som Oliver han laver nu, så sig, eller nej, så like videoen. Og subscribe. Er der nogen? Ja. Olle, jeg har den. Nej. Det mener du ikke. Nå, jamen det var lige videoen for i dag. Vi ses alle sammen. Husk at like, subscribe. Og ja, det var egentlig bare det lige for i dag. Vi ses alle sammen. Hej.